Jeg hedder Magnus Kjærgaard, og jeg er lektor på Institut for Molekylær Biologi og Genetik ved Aarhus Universitet. Jeg forsker i proteiner, og i rigtig lang tid har man betragtet proteiner som en form for nanomaskiner, hvor hele fundamentet for, at de fungerede, var, at de havde en specifik tredimensionel struktur. På samme måde som fundamentet for, at en maskine fungerer, er, at alle komponenterne sidder rigtigt i forhold til hinanden. For nylig er der dog opdaget en ny form for proteiner, som ikke har en fast struktur, men snarere minder om en kogt spaghetti. Men hvordan kan en nanomaskine fungere, når alle komponenterne de hele tiden ændrer plads i forhold til hinanden? Det er det, som min forskning handler om. Som molekylærbiolog er udfordringen ofte at komme igennem til medierne. De ting, som vi arbejder med, er ikke noget, der indlysende vil være i den offentlige debat. Så ofte så skal vi prøve at vinde ørenlyd blandt journalister og sige, at det, vi har at sige, er rent faktisk også relevant. Formidlingsakademiet har været et års langt kommunikationskursus for erfarne forskere, som skal hjælpe en til at blive bedre til at kommunikere både ens egen forskning og ens fællesforskning mere bredt. Kommunikation er jo utrolig vigtig for forskere, men på intet tidspunkt i min karriere har jeg modtaget nogen form for struktureret undervisning i, hvordan at man bliver bedre til at kommunikere, og det virker umiddelbart helt skørt. Så faktisk så har Formidlingsakademiet været det første uddannelse, jeg har fået i, hvordan man kommunikerer sin forskning. Vi har prøvet mange forskellige værktøjer, hvilket hjælper en til at vælge, hvilket virkemiddel passer til en given situation. Har man brug for en personlig historie? Har man brug for en analogi? Eller har man brug for en rekvisit? Det virkede super godt. I løbet af Formidlingsakademiet, så er jeg begyndt at sige ja til flere ting. Jeg er blevet mere proaktiv i forhold til at opsøge journalister og sige, hey, jeg har faktisk en sjov historie. Synes du ikke, at du skal skrive om det? Jeg tror, en af de vigtigste ting, jeg har lært, er, at det er vigtigt at have en plan. Noget af det, som vi har arbejdet meget med på Formidlingsakademiet, er at prøve at udvikle en form for formidlingsstrategi, så at man er klar over, hvornår at man har lyst til at kommunikere hvad og til hvem og med hvilke virkemidler. Formålet med videnskab er, at det skal informere de beslutninger, der bliver truffet, og det skal forhåbentlig føre til nye spørgsmål og til nye svar. Og det kan kun ske, hvis at man rent faktisk kommer ud over rampen og får fortalt andre om, hvad man har lavet og hvad man har opdaget.